Når jeg hjemme i Danmark fortæller folk, at jeg bor i Tyskland, så får de straks sådan et lidt blankt udtryk i øjnene. Et udtryk, der siger, jamen, kan man bo der? I danskernes øjne har der vel siden krigens tid været sådan et had-kærlighedsforhold til den store, gigantiske nabo i syd. Vi ved stadigvæk den dag i dag simpelthen ikke rigtigt, hvordan vi skal takle dem. Tyskerne, og særligt det tyske sprog, klinger i mange danskeres ører sådan lidt brysk og staccato-agtigt. Men når man bor her længe nok, så lærer man alle facetterne og detaljerne at kende, og så kan det tyske sprog faktisk lyde sådan helt poetisk. I Danmark har tyske ord som über og ganz vundet indpas, når vi gerne vil understrege en vigtig pointe eller overdrive betydningen af noget. I de mere hippe miljøer, der bruges hotte tyske ord også sådan lidt i flæng. Særligt hvis man lige kommer fra en tur i Berlins kreative miljøer. Men vi er altså aldrig rigtig tøet helt op efter 1940'erne. Og den dag i dag, der er vores forhold til tyskerne aldrig blevet til andet og mere end tålt naboskab. Det er lidt synd. Jeg vil gerne hjælpe dig til at få en bedre forståelse af Tyskland og tyskerne. Det skal naturligvis gøres med en vis portion vanlig dansk humor. Den forstår tyskerne så ikke altid. For selvfølgelig skal tyskerne da bare have noget gas. Eller... Humor er faktisk et af de steder, hvor danskerne og tyskerne adskiller sig markant fra hinanden. I Danmark der er vi vant til at kunne grine os selv. Selvironi, det er en folkesport. Det kender man stort set ikke i Tyskland. Tyskerne kan sagtens grine af klichéer og stereotyper, men hvor man i Danmark sætter sit mindre pæne jeg i centrum for at understrege en vigtig pointe i en god eller sjov historie, så afholder tyskerne sig helst for at fortælle den slags historier. Danskerne bruger sig selv for at skåne andre for at blive til grin. Den regning påtager vi os gerne, hvis bare historien er sjov. Tyskerne forstår ikke, at vi i virkeligheden ikke rigtig udleverer os selv, men blot understreger budskabet. De går simpelthen i en stor bue uden om den slags morsomheder. Det betyder ikke, at tyskerne er snobbede eller kunstige. De er heller ikke stive eller kedelige. De skal bare kende dig virkelig godt, før de lukker dig ind. Til gengæld så får du så en ven for livet. Jeg bor i München i det sydlige Tyskland. München er mærkværdigvis aldrig rigtig blevet opdaget af nordboerne. Det er egentlig bare et autobahnkreuz, man passerer, når man alligevel er på vej til Østrig på ski om vinteren, eller på vej til Gardasøen på campingferie om sommeren. Det er da ikke et sted, man gør holdt. Jo, hvis man skal se Olympiastadion, BMW World eller det nye Allianz Arena, hjemsted for FC Bayern München, eller FC Bayern, som vi siger hernede. Ellers stopper man da ikke op i München. Kort sagt, danskerne bruger Tyskland som gennemfartsland. Effektive autobaner, rene og nye toiletter og eventuelt en bratwurst med sauerkraut på en autobahnhaltestelle et sted i nærheden af Würzburg. Men der er mere under overfladen. Det sagde jeg faktisk engang til en ven, som så svarede, at jo, der er der langt flere hæsligheder, end man lige umiddelbart kan se fra autobahnen. Det var naturligvis en spøj. Eller var det?
Og jo, Tyskland går længere end til Berlin. Det er muligt, jeg aldrig rigtig har givet hovedstaden i Tyskland en ordentlig og fair chance. Men for mig, der er Tyskland altså lige med München. Det er her, jeg har boet med min familie i en årrække nu, og her er så mange oversete herligheder, at jeg overhovedet ikke har behov for at bo nogen andre steder. Det ville måske også være lidt upraktisk, eftersom det nogle gange er her, vi har vores base. Det er her, vi har vores liv. München er blandt andet hjemsted for verdens største folkefest. Oktoberfesten. Godt 7 millioner mennesker går over festpladsen i de 16 dage, det hele varer. Der er 16 store telte. Nogle af dem med plads til helt op til 11.000 mennesker ad gangen. Derudover så er der en 20-25 mindre telte. I gennemsnit så drikker hver gæst 1,2 liter øl, mens de besøger oktoberfesten. De serveres så fra fadøltanker, der kan rumme op til 40.000 liter. Der spises en halv million grillkyllinger, fortæres omkring 130 okser og omkring 50 kalve. Blandt de 7 millioner gæster, der er også medtalt børn. Og børn, de får ikke serveret alkohol til oktoberfesten. Selvfølgelig ikke. Det vil altså sige, at der er nogle gæster, som drikker lidt mere end den her gennemsnitlige 1,2 liter øl. Faktisk er oktoberfesten ikke bare for turister og lokale voksne, der vil drikke sig fra sans og samling. Det er også en fest for børn i alle aldre. Masser af forlystelser, slikboder og restauranter udgør tilsammen en gigantisk festplads på i alt 42 hektar. Faktisk lå festpladsen oprindeligt uden for byen. Men efterhånden, som München har vokset sig større og større gennem årene, er byen nu vokset rundt omkring pladsen. Men der må ikke bygges permanent. Telte, der i øvrigt er bygget af stål og træ og glas, står godt nok på nogle ret så solide fundamenter, som alle er begravet i jorden. Kun fundamenterne får lov at blive til året efter. Derfor står alle teltene, de største af dem i hvert fald, altid på præcis samme sted år efter år. Den øvrige del af året ligger fundamenterne så godt begravet i jorden og bliver først gravet frem, når de skal bruges igen. Hvis man har lyst til at iføre sig dirndl og lederhosen, så er det helt okay. Det er faktisk værdsat, og de fleste lokale gør det. Og apropos dirndl og lederhosen, det er den bayerske folkedragt. Den kan uden problemer og uden anledning anvendes hele året. Det er der ingen, der ser skævt til. Det er helt normalt.